Dette klip er sponsoreret af Odds. Og det er altså efter den store mulighed til Bruninho her, og det med til Liga. Klassekasse er Patrick igen til Liga, og så er han fint igen. Første sæsonscoring. Her forlader han en stor karriere, Patrick ind til Liga. I Superliga-sammenhæng her en meget betydningsfuld spiller. Se også, hvor vel respekteret han er. Ja, medspillerne, de kender ham rigtig godt, men også modspillerne. Nummer 8, en institution i FC Nordsjælland, og en mand, der også nåede kampe for det danske A-landshold. I virkeligheden ikke nok i forhold til, hvad talentet rakte til. 6 A-landskampe. Football gave me the right to dream, og han har udlevet drømmen, og han har gjort det på eksemplarisk vis. Patrick ind til Liga. Vi kan jo starte med der, hvor det hele startede. Tilbage. I B93. Min barndomsklub. Det var sjovt at belade. Og først noget, som der egentlig udviklede sig i mine senere år, altså til at blive mere og mere seriøs. Men for mig har fodbolden altid drejet sig om, at man skal have det sjovt. Det er ligesom det drive, som til at ligesom at yde noget ekstra. Ikke? Jeg blev solgt til Feyenoord med henblik på, at jeg skulle lejes ud med det samme til Excelsior. Hvordan kan de komme op med sådan en der trøje? Den jeg er ved det kæmpe stor. Ikke. Jeg ved det ikke. Jeg hvordan var, har du set ud? Jamen, jeg tror faktisk, jeg har et billede af dem. Klokkeren hernede i gemmerne. Ja, stærkt. ja, jeg vejede jo. Da jeg var 18 år, der vejede jeg ikke mere end 63 kilo. Jeg var hurtig dengang, kan jeg fortælle dig. Ja, okay. Jeg var virkelig hurtig. Ja, der har vi faktisk trøjen. Jeg ved ikke, om I kan se det herfra. Der står også en overskrift. Det er derfor, jeg trak den frem. Bare lige for at vise, at jeg faktisk har scoret et hattrick i min professionelle karriere. Det må have været en stor dag. Ja, det var en flot dag. Der var jeg meget glad. Jeg scorer kun flotte mål. Jeg har ikke sådan nogle tabens. Det er som regel, når jeg scorer, så er der nogle flotte mål. Det kan jeg godt være brugt. Men jeg har ikke scoret et hattrick siden. Ikke i kamp, og sikkert heller ikke til træning. Jeg havde skrevet en 5-årig kontrakt med Feyenoord. Og endte med at blive Excelsior 4,5 år. Og skulle egentlig til at finde noget nyt. Og så ringede de mig op og spurgte, om jeg havde lyst til at komme over og spille den sidste tid som venstreback. Tænkte jeg, det er lige så godt. Spillede 3 kampe og fik så forlænget min kontrakt. Og så løb jeg så ind i en skade, hvor jeg så var ude de næste halvandet år. Det tog et halvt år at finde ud af, hvad der egentlig var galt. Da de så fik konstateret, hvad det var, og jeg så skulle have lavet den operation, så fortalte kirurgen, at der var en mulighed for, at jeg ikke ville komme tilbage og spille fodbold. Så det var en lidt hård en. Men heldigvis på samme tidspunkt i den periode, der fik jeg min første søn. Så der kom noget andet sådan ligesom at fylde det ud. Men det var derfra, at jeg begyndte at lære, hvad det egentlig var at være professionel fodboldspiller. Det lyder måske lidt mærkeligt, fordi jeg var på daværende tidspunkt var jeg egentlig 23. Så det var lidt sent, men bedre sent end aldrig. Det er en blanding af min kæreste og Kasper Hjulmand. Det lyder mærkeligt. Men jeg ville egentlig ikke tilbage. Jeg havde ikke noget ønske om at komme tilbage til Danmark. Jeg havde været væk fra Danmark i så mange år, at jeg nærmest ikke følte mig hjemme her. Så det var ikke rigtig noget behov, jeg havde. Men nu havde noget af min kæreste fulgt mig i 12 år, så jeg tænkte, at nu er det på tide at give noget tilbage. Men det var ikke noget, jeg sådan ligesom havde besluttet. Jeg tog egentlig fra Malaga og tog på ferie herhjemme. Og så fik jeg at vide, at Nordsjælland gerne ville snakke med mig. Og så sagde jeg, at det har jeg ikke rigtig nogen interesse i. Så skød det lidt hen, og så gik der et par uger eller en måned eller noget. Og så igen, træneren vil gerne snakke med dig. Vidste du, hvem træneren var? Jeg vidste ikke, hvem træneren var. Og Nordsjælland på daværende tidspunkt lå sådan lige til overlevelse året før. Jeg havde egentlig hørt om, altså det skulle være en fin klub, og de havde det var dem, som hvor fodbolden den passede godt til mig, når jeg hørte fra nogle kammerater. Men det er jo klart, når man kommer fra Malaga, man kommer fra La Liga, og så skal til hjem til Danmark, så er det måske ikke den første klub, man vil vælge. Men jeg kommer så op til at skal møde træneren, og kommer så ind, og så
står Kasper så, hvad så, Palle? og så ved du, hvordan Kasper han kan sælge sand i Sahara. Og, altså, han fik sådan ligesom det minder lidt om Mowgli i Junglebogen, der hvor slangen den ligesom, hvor man kunne blive overtalt, ikke? Og det gjorde Kasper med mig. Det var et stykke tid siden, jeg havde trænet og var ikke helt i form, så det tog lige et par uger, før jeg kom i topform. Jeg kan huske, at de første... Jeg har faktisk nogle billeder af dig fra første træning, hvor... Og pumpet, ikke? Nej. Det var noget med, at du lige skulle have en måned for dig selv. Ja, jeg skulle lige trimmes lidt. Det er rigtigt. Så jeg sad op på tribunen og så de første kampe. De første to år var egentlig de værste to år af hele min fodboldkarriere på en eller anden måde, selvom jeg har været en del igennem. Fordi jeg følte mig ikke hjemme, da jeg kom hjem. Og det var rigtig svært for mig at ligesom affinde mig med, at det var et niveau ned, eller flere niveauer ned at komme tilbage. Så altså sådan fodboldmæssigt, økonomisk status, samtidig med at komme hjem til Danmark, hvor jeg ikke havde boet i mange år. Det var rigtig svært for mig, så det var faktisk det værste år af mit liv. Samtidig med, at det var nogle af de bedste resultater på banen. Og jeg spillede også godt, men det blev godt efterfølgende. Det viste sig at være et rigtig godt valg, og et valg, som jeg egentlig... nu når jeg sidder her 6 år senere, har jeg været rigtig, rigtig, rigtig glad for. Hvorfor? Jamen fordi, at nu når jeg skulle flytte tilbage til Danmark, jeg er ikke sikker på, at hvis der var gået mange flere år, så er det ikke sikkert, at jeg var kommet tilbage til Danmark. Men man kan sige, det her, når jeg nu skulle flytte tilbage, det var også noget med børnene at gøre. De var lige i en alder, hvor de skulle til at starte i børnehave og skole osv. Men det har været en blød landing, vil jeg sige, i forhold til for det første at kunne vise mig selv på den danske scene. Jeg tror ikke, der var så mange, som der sådan ligesom vidste, kendte mig som fodboldspiller egentlig specielt meget. Så på den måde var det fedt at ligesom at komme tilbage og sætte sit aftryk i dansk fodbold. På den anden side har det også været en rigtig god mulighed for at ligesom at opbygge et netværk herhjemme. Jeg tror, at hvis jeg havde stoppet min karriere i udlandet, så havde det nok været rigtig svært at komme hjem til Danmark efter. Nu ved jeg så ikke, hvor lang tid jeg ville have fortsat, men det havde højst sandsynligt været en 15, 16, 17, 18 år, hvor jeg ikke har været tilbage i Danmark. Og det ville bare være rigtig svært at komme hjem, og så lige pludselig stoppe sin karriere, og så stå op om morgenen, og så har man lige pludselig ikke noget, og man har ikke rigtig noget netværk, og man ved ikke rigtig, hvad man skal begynde på. Nu har jeg så været anfører de sidste par år, som også har været med til hvor man bliver nødt til at tage noget mere ansvar. Været meget mere bevidst omkring sådan, min udstråling og været nødt til at engagere mig meget mere i mine medspillere og også en del ting uden for banen. Det har været en rigtig god læringsproces. Jeg synes også bare, at jeg var klar til det, og følte, at jeg havde noget at bidrage med. Og som jeg sagde til Ola Fur på derværende tidspunkt, at Stokke han er en type, og jeg er en anden type, og det er bare vigtigt ligesom at sige, at jeg gør tingene på min måde. Fordi Stokke, han var, for mig var han også et kæmpe forbillede som anfører og som person. Så det var en svær en at fylde ud, hvis man skulle prøve at være ligesom ham. Det gør jo, at man modner på en eller anden måde. Det der med, at man er nødt til at have et fugleperspektiv måske, og have et lidt bedre overblik, og have lidt mere overskud, og rumme nogle flere ting. Det der med at hele tiden at få en ny rolle, og i stedet for at kigge hen mod enden, og hele tiden se, at der er måder, man kan udvikle sig på. Det tror jeg har været det vigtigste sådan i de 6 år, at have det mindset, at man ikke er på vej ned, men at man rent faktisk stadig kan udvikle sig og blive bedre. I den periode, hvor det var her for et par måneder siden, hvor jeg tog beslutningen. Det var ikke bare en irrationel beslutning, det var en beslutning, fordi at jeg kunne mærke, at jeg var ved at være mættet oven i hovedet, og kunne også mærke langsomt, at
når jeg var mættet op i hovedet, så strålede det også ud i kroppen sådan. Men der tog jeg bare beslutningen, fordi jeg gerne vil stoppe på toppen. Jeg vil ikke være den der spiller der, som der render rundt og siger om 2, 3, 5, 10 år, som om det var det eneste jeg kunne. Altså, jamen, jeg var også fodboldspiller. Altså, når jeg stopper med at spille her til vinter, så ved jeg udmærket godt, at så går der ikke mere end et par uger, eller et par måneder, eller et halvt år, så har folk glemt, hvem du er. For at sige det mildt. Altså, det har man jo også selv gjort med andre. Det bliver stort for mig, det bliver et stort skridt for mig. Men Nordsjælland kommer videre, fodboldverdenen går videre. Sådan er det. Det er en del af gamet. Jeg har stadig 2/3 af mit liv foran mig. Hej. Kommer jeg på, hvor gammel du bliver? Jeg tror, jeg bliver gammel faktisk. Så har du nok over 100. Fodbold har for mig altid været et frirum, hvor jeg har kunne udtrykke mig. Og det har sådan set været... Jeg tror, at når jeg har haft problemer lige siden også, hvis der har været et eller andet som en lille dreng, hvis der er et eller andet, der har trykket mig, så har jeg altid kunne tage min bold under armen, og så har jeg kunne på en eller anden måde komme ind i en verden, hvor der ikke er nogen, der kan røre mig. Ikke? Det er det, som jeg er god til. Det er det, jeg ved, jeg er god til. Det er det, jeg kan. Så lige så snart, at jeg kommer ind i den verden, kommer ind i omklædningsrummet, eller kommer ud ind over stregerne, så er det nogle helt andre regler, der tæller, så alt andet bliver lukket ud. Jeg har tit gået ud af døren og haft et skænderi med kæresten derhjemme, og så kommer jeg til træning, og så kører det bare. Og så kommer jeg hjem, og så er det bare så meget mindet af hænderne. Sådan, hvordan kan du? Du gik ud af døren, og vi var ude venner. Og sådan, jo, jeg har været til træning. Hvordan bliver det så? Det bliver jo nødt til at spørge om nu, hvor du så har besluttet dig for at lægge støvlerne på hylden. Mm. Måske ikke har det fri rum på samme måde. Jeg har forberedt mig godt på det, som jeg skal lave efterfølgende som spilleragent og rådgiver. Og jeg har gjort mig rigtig mange tanker omkring det. Så jeg føler mig meget afklaret. Og først og fremmest glæder jeg mig til at kunne bruge noget mere tid med min familie og mine venner. Om ikke andet i hvert fald i det omfang, at man selv kan administrere sin egen tid. Jeg glæder mig til, at jeg ikke skal tage på ferie og så have det der heart rate monitor med. Og det er et must, at man skal ud og løbe, selvom jeg ikke kan holde mig fra det. Men bare det der med, at når man er med familie, når man lige sidder nede på stranden, når man hygger, eller man ligger ved poolen, og man bare har den der hængende over hovedet på, så i løbet af dagen skal man altså lige ud og lige op og bruge den der halvanden time på at træne. Ikke? Det glæder jeg mig til. Jeg glæder mig til, at jeg ikke skal være en del af de der test der, som i vinter. Sæsonen, når man kommer efter. Det glæder jeg mig til. Det har på en måde været ligesom en familie for mig. Og har nyt hvert øjeblik. Og se den udvikling, som klubben har været igennem. Det er mega stolt over, at jeg har fået lov til at være en del af en klub, som der har rykket sig så meget på så få år. Og i den tid, jeg har været i klubben, har vi jo bare taget nogle rigtig store skridt, og jeg glæder mig til at følge klubben i fremtiden, fordi at sådan som det ser ud nu, og med de unge talenter, og med det samarbejde, som der er med Right to Dream fra Ghana, og de unge drenge her, det er jo en dødelig kombination.